Rasmus, hvor sidder du? Rasmus? Rejs dig op, Pedersen. Rasmus Pedersen. Prøv at høre. Kig lige på hinanden, Magtens Korridor, Rasmus. Kig hinanden dybt i øjnene. Hej, Rasmus. Okay. I portalprogrammet Verdens Bedste Formiddag, der var du med her i torsdags, hvor du havde dit bud på en tale til vinderen af lige præcis den her pris. Ja, det går ikke også? Jo. Hvordan har din dag været i dag? Det er fuldstændig fantastisk. Jeg er sådan svedet på en eller anden lyserød sky. Det har været smukt. Lad os høre din tale. Jeg ved, du har den nede i lommen. Ja. Ja, nu er jeg jo ikke den store taler, men jeg prøver. Kære Magtens Korridor. Er I klar over, hvad det var, I gjorde? Landeplagen formåede, hvad ingen troede muligt. Og endelig fik jeg et råd, der ikke var ubrugeligt. Sådan kan jeg undgå et lorte parforhold. Og I fik udvist en stor lyrisk selvkontrol. Alle stopper op. Hvad er det, de har hørt? Hvem er skabere af noget så gennemført? Men nogen står tilbage. Sikke de kan larme. Men jeg står tilbage forblændet af jeres charme. Som et stakkels insekt drevet mod en flamme. For når I siger det, når I sigter, ja, så kan I også ramme. Men hvad er det så? Hvor er det alle andre er sat? Hvilke ord er unikke i den danske sangskat? Ja, og hvilket råd gør, at musen og jeg stadig er venner? Undgå for Guds skyld lydbehandlede træpatienter. Kom ned og stik om en krammer! Super fedt.